Kan den low, kan I low hernede? Jeg kan ikke hende killet. Karthus må rigtig gerne waste it all sådan der. Jeg tænker det er fint på gold reset der. Oh, det er ikke ret. Okay, det er tilgængeligt bad. Jones, det er ikke godt spillet af mig det der, det er det altså ikke. Bla bla døgnrytme, nu er vi her klokken 22. Det er en fin døgnrytme for mig. Huh? Det er jo den døgnrytme jeg gerne vil have. Hvem har vi ramt nu? Please ikke sige det, Thoger. Nej, er det Tobias? Det er Tobias! Nej, selvfølgelig ikke. Nej, fordi han ville jo ikke skrive det intro til dig. Jo, det vil han måske. Nej, selvfølgelig ikke Tobias. Jeg håber virkelig, det er Tobias. Selvfølgelig er det ikke Tobias, der sidder solo-queuer og banner Evelyn. Han har altså lige skrevet på Messenger for lidt siden. Nej, selvfølgelig er det ikke ham. Lad nu være med det der. Selvfølgelig er det ikke ham. Skrevet er bare en glad Vendetto-viewer. Glad Vendetto-viewer, findes de? Skal vi virkelig have en jarsov her? Nej, det er Thoker, der så løber afsted. Det er Thoker, har godt til at jungle tracking. Jeg ved ikke, om man har det der game. Altså, Tobias vil aldrig nogensinde tage Nyla. Hvorfor? Ej, den her, Lucas, den her draft er virkelig unplayable for mig. En dårlig draft. Nej, jeg går ikke ved lige det her game, roligt. Hvad har det? Okay, de har Øger. Jeg har ikke lyst til at spille det game. Jeg dodger. Nej, Jones, fix lige, vi vinder 100%. Nej, det er lort, Lucas. Nej, fix Jones, jeg er ikke lige blevet op for, at vi ikke er der. Please dodge en eller anden. Skal jeg dodge? Jeg kan nej, selvfølgelig godt, ikke dodge. Tobias skriver, jeg kan godt dodge. Hvis det er Tobias på Nyla, lad mig lige se. Leanderen. Leanderen. Nej, de andre har Fatal Zero. De andre har Faker. De andre har søgt Kyria i hans prime. Prøv, jeg bliver nødt til at logge ind nu. Tobias han kigger med, og ja. De andre har Kyria i hans prime, Jones. Nej, ikke det der nu. Han er fucking dogshit, bro. Så spiller man det bedste spiller. Helt søg på han. Fatal Zero. Hej, Lucas. Jones, jeg mener det. Hvordan ved kenden, vi kommer her? Sniper, har han bortet dernede? Der var sådan helt ærligt, hvad der foregår. Tænkte jeg, at alle mine danske seere alligevel ville gå herind, så rated en engelsk streamer. Ja, gamle. Det er da kun i orden at gøre. Ej, manden er i gang med at chase cloud hos de andre store engelske streamers. Det er også fair nok. Manden har allerede secured sin cloud hos Vendetto. Opfældig ordentligt. Nu er han i gang med at cook de andre. Nå, det er fair nok. Det er god strategi. Vi sidder faktisk og spiller mod Fatal Zero, Jones. Jeg ved ikke, om vi kan game. Er du klar på invade på Karthus på red buff, kan du det? Han startede bot tag, eller ret sikkert, de kom sent til lane. Nice. Er du base, eller er du klar? Du bliver ved, at ligger med vinder. Jeg er klar, jeg er også TP. Eller excuse me, ignite. Han har taget min bot tag, Karthus. Ah, okay. Ja, han er i sin bot tag lige nu. Ja, så fint. Prøv at se, hvor low ham er. Jeg er stadig ignite. Ja. Han er livet. Ja, jeg kommer ind nu. Bare crash, jeg har ikke noget i. Jeg skal nok tank. Shit, jeg kan ikke fucking auto-tag ham. Ja. Det er min fejl. Jeg ved ikke, hvad der skete der. Det er min fejl. Det var crazy. Actually, jeg kan godt pushe den her. Det var fucking ægthed, når de står der op bag ved turret. Jeg har ikke den der lorte bind. Ja, fair nok. Shit happens. Ja, men det er fint, tænker jeg. Han mistede fucking meget. Ja, det er fint nok, men han skulle jo ikke have killed, mand. Det er lort. Åh, Karthus top. Ja, han er. Og han fucker mit tempo op. Det var godt at se den glade Vendetto-viewer, han sidder og smøffer i botlane. Og så er han altså i gang Fatal Zero. Han er sidste gang med at lave det der på os. Han er røvgod til computerspillet. Game is games, går det der til. Game is game. Der er ikke noget der. Er de på hair, eller de på grubs måske? Jeg tror, det kan ikke base nu. Det ville være sindssygt. Han var halvt HP. Jeg tror, det er dribler op og tager en. Ja, han er der. De er alle. Der er ikke nogen. Så er det. Nå. Problemet er bare, at de andre har Fatal Zero, ikke? Og sådan, man ved bare, at han er klar på de her grubs. Og vores botlane er allergisk over for dive. Eller på den anden side, det er en glad Vendetto viewer. Jeg tager bare alle tre så. Det er fint, jeg har dropped cannon. Alt er godt. Hvor var Karthus? Han er bot. Ej, jeg håber jeg kunne fange ham her. Fuck. Jeg baser og clear min bot, så ellers prøver jeg at se om jeg kan få Drake. Vi kan varme det dog. Karthus er stadig bot. Prøv at se Fatal Zero, han er allerede på vej ind i min jungle. Manden tror, han kan gøre det præcis samme i det her game, fordi at, det virkede sidste game, fordi vi ikke havde nogen supporter, vi ikke havde nogen midlaner. Men det er sgu lidt anderledes nu. Og AD carry laner. Der er vi også en AD carry. Det der, det synes fucking ikke rart. Jeg er bare bange for at gå nogle steder, forstår du mig? Ja, Fatal Zero, han er der altid. Han er ses på pletten hver gang. Er der counterplay til det? Nix, det er der ikke. Det ser sådan en fucking fornøjelse, det der. Det er en fornøjelse at spille med Lissandra. Karthus er topside, tror jeg, Jones.
Ja. Er bolden, I behøver ikke at fight lige nu, jeg er bare på dragen lige nu. Stærkt det der. Vi har altså en glad Vendetta Viewer, Jones. Jamen det er en fornøjelse, det er en fornøjelse. Det er en fucking fornøjelse at Vendetta Viewer, de er fucking kloge alle sammen. Fatal lever rent free i dit hoved, skriver min chat. Det gør han. Sindssygt, det er en random kant, ikke? Fatal Zero, efter hvad han gjorde ved mig sidste game, så jeg ved ikke. Der er ikke nogen, der kan påvirke mit mindset på den måde, jeg er altid iskold. Jo, din egen junglers. Taber aldrig mit cool. Stop the cap. det blev sagt med et lige ansigt, det er det værste. Du sidder vel ikke og feeder i mit game. Har du så faker? Jeg kunne ikke rigtig flash ud, for den bare holdt mig alligevel. Jeg prøver bare at gå ind her. Nu er der faktisk bare lidt red carpet på ham der. Det er fucking nydeligt at se. Carpet til bot. Ikke så meget, gør. Det er fucking fornøjelse at se at Fatal Zero bot lane. Altså det er det, der kan gøre mig glad helt ind i maven sådan noget. Hold nu kæft. Nej, jeg mener det. Jeg mener det med et lige ansigt. It's no advice. Hvad sker der, Jay? Har du mistet en cannon? Hvad tror du? Anders er allerede unbandet om en dag. Det lyder som om, man skal en uge mere eller to. Jeg er ikke klar til at se ham igen, for at være helt ærlig. Alle dine viewers er gode mænd. Du ser vores negler lige nu. Kender en lowkey low hernede. Jeg kan ikke kende en killet. Carlos må rigtig gerne waste it all, sådan der. Jeg tænker, det er fint på gold reset der. Det er ikke ret. Okay, det er til gengæld lidt bad. Jones, det er ikke godt spillet af mig, det der. Det er det altså ikke. Det. Okay, er det crazy, at Carlos bruger ikke sovest her? Han er ikke noget mande. Lad mig kukke, han er ikke lidt. Okay. Jones, du banner vel ikke Anders, L9 Anders, vel? Han er allerede bandet. Jamen, når han kommer tilbage igen. Det er godt at vide. Det er ikke godt at Anders vide. Anders er jo bare en kendt Twitch-chatter. Altså sådan, han har det fucking hyggeligt derhjemme. Han er ikke bare en kendt Twitch-chatter, han er også Jeg tror du skal til at sige, hedder det. Manden, han bænker 180 kilo eller sådan noget. Kik! Så er der sådan en low-key også fucking farlig i L. Please, jeg skal da dræbe ham her. Har vi ikke dobbelt ved? Så skal jeg lige gøre med mokke. Er kenden i gang med at lave den her på os? Men kan vi ikke tage den her? Jeg er i gang med at blive løbet ned lige nu. Ja, jeg ser det. Vi er lige heroppe. Smuk det der, Naila. Du er en fornøjelse, hvis du lytter med. Ja. Ej, Jones. Ikke det der dårlige mental, altså. Du sidder på en 7-2 lige nu, og du sidder og skriger. Sådan, vi sidder og hygger os. Vi har et fucking godt game. Naila er god til gamet. Alle mine viewers er åbenbart Diamond, Hardstock, Pisslows. Jones, jeg troede, du var coach. Jeg troede, alle dine viewers ville være challenger. Jeg har ikke coachet alle mine viewers. De er for nære. Jeg ikke tro, du kan skame gode mænd. En viewers er sådan oprigtig gode mænd. Kunne en hypnotisør måske få en til at climb? Ja, hvis man tror på hypnose. Facts. Det kunne da jeg gøre, man tager Drake her. Er det en joke? Lissandra? Vi one-shotter helt enemy team der, hvis vi har et team. De helt enemy team er one-shot. Ej, hvor det... Ej, og så flasher du der. Altså, du er et grimt svin. Ja, Jones, snak lige ordentligt om vores fucking gode mænd på vores hold. Hvad kan jeg sige positivt om vores hold? God flash. Hvordan har reddet Derek's op igen? Hvad er cooldown på den? Den progger vildt lige midt. Jeg har alt. Jeg kan være klar her. Jump om 2-1. Han er død. Ind her, Lissandra. Kenden prøver at sidestep et eller andet. Lissandra, tror jeg. Mugt. Lucas er god for dig, det er du mere Q med ham. Han er god. Han er en god mand og en fornøjelse at høre på. Lad mig lige sige sådan her. Jeg surrounder kun mig selv med folk, der er equals og folk, der er vinder ligesom mig selv. Så selvfølgelig er han en god mand. Og selvfølgelig er han et W. Mid take. Turlings. Okay. Jeg sidder alone on prom lige nu. Prøv at se, hvordan jeg beter her. Jeg har aftalt mig selv, jeg skal høre. Jeg er verdens bedste spiller. Jeg skal høre alone on prom, hver gang jeg spiller på det account. Fy for fanden, var jeg god. Jeg er shit nu. Mark? Okay, Jones, nu går du også lidt sådan... Big man på den? Ja. Kender du begrebet sådan, at tatyren ved hornene?
Altså, der var ikke nogen grund til, at jeg flashede den der, men det føltes godt. Nej, det var det nemlig ikke sådan, at du er lidt på... Det føltes bare rigtig godt. Lige at vise, hvem der bestemte det her et øjeblik. Det er alt for sent til, at du skal lave sådan der plays. Nej, to sekunder. Ja, vi vil gerne fight, når de antræder. Altså, jeg har altså lige en høne, jeg skal plukke med ham her. Ja. Mugt! Må ikke det på mig, jeg er inde her. Ej, det er virkelig ikke her. Det kan jeg overlever. Jo, jeg er fucking low. Jeg må nødt til at få HP et andet sted. Ja, jamen, du kører bare med... altså, buttwaven. To sekunder. Hvis I kan tage den væk, jeg kan sagtens solo den her. Ej, Liz, hvorfor går du ikke ind der? Du har ult, bro. Spiller med et svin på Lissandra. Hvordan fuck har han fået mere XP end mig? Altså, han er pisslow. Jeg tror ikke, du forstår, hvor rart det føles at dræbe fucking Fatal. Hvordan var jeg... Altså sådan, jeg forstår det. Er det bare fordi, at I er fucking dogshit, og det her game er ikke blevet closed ordentligt, eller hvad? Altså sådan, jeg var literally level 10, da han var level 7, Kenan. Nej, men sådan... Men herinde er der kun facts. Gud, du vidste godt, at Vendetto, han har sagt sådan der, at sådan om 10 år, ikke? Så skal vi nok regne med, at vi skal alle sammen bo i ubåde, grundet verdenshavene stiger. Og det er sådan... Det gør lidt sådan der, at jeg tænker lidt sådan, whatever med livet-agtigt. Sådan, skal man overhovedet sådan prøve at gøre noget? Please ikke sige, at Lissandra altid en og ikke selv altid der. Der er Elder om et minut. Lad os lige vende det her game på pænt. Jeg har lyst til at dræbe DK en til gang. Eller fucking Fatal Zero. Det vil du. Man bliver med sådan, man er så klog, han aldrig går isolated. Det er jo Kyria Jones. Ikke sige, det ikke er Kyria. Prøv at se ham. Han spiller ikke dårligt, altså sådan, han spiller ikke dårligt. Oh, hvad sker der? Ja, der glod man. Jeg tror, vi bare vil vinde gamet auto der. Sam, du har sådan næsten. Du skal væk derfra, Jones. GG. Okay, hvad gør vi her? Det er sindssygt, det I laver faktisk. Er de andre bare så gode til gamet? Nej, Lissandra. Ej, men det er fint nok, hvis hun kan få en. Hun kan få to. Farmor! Mormor! Se, den eksploderer lige om lidt. Ja, okay, jeg har et game winning play nu, bare rolig. Yggel har ikke ældre. Karthus har ikke længere. Det er faktisk røvvigtigt, Karthus ikke har. Ja, det er sindssygt vigtigt. Og Tabby, catlover. Fint. Jeg lover dig, hvis den her kender vinder gamet, ikke? Du kan da være dø herop. De andre, de er fucking gode. Nej, Jones, du forstår det ikke. Du forstår ikke, hvor gode de andre er. The swine? Andre? Bare giv dem det her lort. Okay. Deres vigtigste targets, to sekunder, jeg skal lige rende det her ud. Deres vigtigste targets, det er i rækkefølgen Senna, Carthus, Urgard. Okay. Kenan ikke så useful lige nu. Vi skal bare spille front to back. Enemy team har ikke noget range, eller ikke noget engage. Like, vi har så meget range. Vi har Kha'Zix W, vi har mit ult, vi har Brand W. Altså sådan, hvis Brand W kuger, eller kuger bare begynder at poke det stille, altså sådan, de er fucked. Måske ikke længere, fordi nu har de fået så meget guld, men det var de i hvert fald tidligere. Eller Loki, bare giv det der. Men jeg tror desværre, at de kan tage jeg får en TP, Jeg kan bare gå langt her, honestly. Ja, jeg tror ikke, vi skal gøre noget. Vi skal bare vente på Lisbon, og så kukker vi igen på Elder Fight, og så håber vi, at det går. Nej, tro mig lige nu. Okay, Jones, hvordan ved de, at jeg er der? Jeg bliver sendeoltet. Sendeoltet blind et eller andet random sted. Hent en engagement. Okay. Hvorfor er det Lissandra ikke flash altid på dem? Altså sådan, hvad fuck laver han? Lissandra? Liz vil ikke fight i hyper late game for at vinde gamet. Hun... Men har vi tabt? Ja, vi har tabt. Men eller måske ikke. Måske ikke. Jo, der har hvis vi. Hvis hun ikke missede den kur, så kunne vi måske. Ej, hun bruger alt in waven af dig. Ej, hvor ja, det hun bruger alt in waven af. Vi sidder der fucking godt lige nu. Vi er faktisk tabt gamet. Fuck, det er ulækkert det her. Vi sidder i fucking lobster low. No chill, plus easy. Vi sidder faktisk i lobster low. Vi sidder rent faktisk i lobster low.